Togets horn tudede skarpt gennem den grå eftermiddagsluft, da Freja steg på perronen med vægten fra sin tunge duffelbag på skulderen. Hun havde netop afsluttet et intensivt 3 ugers specialkursus, og selvom hendes krop var udmattet, summede hendes sind af en ubeskrivelig forventning. Hun havde fortalt Mads, at hendes udsendelse var blevet forlænget med 2 dage, og han havde blot svaret med en kortfattet besked, OK, modtaget. Freja tog sig ikke af det. Sådan havde Mads været længe, formelt og distanceret, med et humør, der svingede mellem ømhed og irritation. Men dybt i sit hjerte havde Freja altid holdt fast i troen på, at uanset hvor kompliceret han var, så var han manden, hun havde valgt at dele sit liv med. Hun trådte ud fra stationen, betragtede den travle strøm af mennesker og vinkede en taxa til sig. Planen var at tage direkte til kasernen, hvor hendes mand arbejdede, for at give ham en overraskelse. Mads var stedfortrædende delingsfører i en logistikenhed. Hans job var ikke overdreven fysisk krævende, men det forlangte fuld koncentration og et enormt ansvar. Freja havde ofte joket med, at hvis de ikke havde mødt hinanden i forsvaret, var de nok aldrig endt som et par. En gang havde Mads været dybt betaget af hendes styrke og beslutsomhed, mens hun var faldet for hans rolige og stabile natur. Men det var fortid. Gennem det seneste år havde Mads forandret sig markant. Han talte mindre, som mindre på hende. Mange aftener, når han kom hjem fra tjeneste, blev han siddende i stuen i timevis og scrollede formålsløst på sin telefon. Når Freja spurgte ind til det, var svaret altid det samme: jeg er bare træt. Men en hustrus intuition fortalte hende, at der ulmede noget under overfladen. Taxaen drejede ind på den lange vej, der førte op til kasernen. Freja så på den velkendte hovedport med en blandet følelse af tryghed og nervøsitet. Hun viste sit militære ID-kort til vagten, som nikkede anerkendende og lod hende passere. En kaserne er normalt stille i weekenden, men i dag var anderledes. En gruppe soldater stod samlet på paradepladsen, og det så ud, som om de observerede et eller andet. Freja blev en smule nysgerrig, men fortsatte direkte mod administrationsbygningen. Hendes plan var stadig at kalde Mads ud og overraske ham. Men jo tættere hun kom, desto tydeligere blev en summen af dæmpede stemmer. En kvinde spydige latter, en mands hvisken. Freja standsede op et øjeblik, og en pludselig, isende fornemmelse af uro krøb ind under huden på hende. Hun sænkede farten og spidsede ører for at opfange, hvad der blev sagt. 2 kvindelige konstabler stod i skyggen af et stort birketræ og talte sammen. De lagde ikke mærke til, at Freja nærmede sig. Den ene sagde lavt, men højt nok til, at Freja kunne høre det: jeg fatter simpelthen ikke, at Camilla tør. Alle på hele kasernen ved, at Freja er uddannet inden for specialoperationer. Alligevel tør hun være så åbenlyst provokerende. Den anden sukkede tungt. Jeg frygter den dag, det hele eksploderer. Hvis Freja finder ud af, at hendes mand er hende utro lige her på hendes egen arbejdsplads. Det bliver ikke kønt. Ved de ord føltes det, som om Frejas hjerte sprang et slag over. Men hun stoppede ikke. Hun lød, som om hun intet havde hørt, og fortsatte sin gang mod den store plads. Midt i flokken af soldater stod Mads ved siden af en ung kvinde. Hun bar en pæn, civil kjole, havde håret sat op i en stram hestehale, og hendes slanke figur og skarpe ansigtstræk udstrålede en tydelig selvsikkerhed. Det måtte være Camilla. Kvinden, som et par stykker i enheden tidligere havde nævnt i forbifarten. Hun stod unaturligt tæt på Mads, og han gjorde intet for at trække sig væk. Tværtimod lænede han sig en smule ind mod hende. Synet var som et knytnæveslag i maven på Freja. Ingen på pladsen så, at hun var ankommet. Hun blev stående bag et træ, observerede scenen. Camilla lå og sagde: slap nu af, skat. Jeg har jo ret, en kvinde som hende fortjener ikke, at du går og lider. Hvad er det for en kvinde, der konstant tænker på missioner og øvelser? Hun er jo hård som en mand. Camilla fnøs. Hvis jeg var hende, ville jeg godt vide, at du var træt af mig for længst. Mads svarede ikke, men udstødte et træt suk, uden på nogen måde at modsige hende. Freja mærkede en klump i halsen. En bitter, brændende og isende fornemmelse. Hun stod der i næsten et minut og kæmpede for at holde sin vejrtrækning rolig. Mange år i forsvaret havde lært hende at bevare fatningen, men intet kunne slukke den glohede følelse af svigt,
der brændte i hendes bryst. Det var tydeligvis det, hun altid havde frygtet, men at se det med sine egne øjne føltes som en hånd, der klemte sig fast om hendes hjerte. Hun nægtede at lave en scene. Ikke endnu. Freja trak vejret dybt, trådte frem for skyggen og gik målrettet hen imod dem. Flere af soldaterne fik øje på hende, og et gisp løb gennem flokken, mens de instinktivt trådte til side. Luften blev pludselig tyk af en larmende stilhed, som om hele pladsen holdt vejret. Mads vendte sig om. Da han så Freja, blev hans ansigt kridhvidt. Camilla, derimod, mønstrede hende fra top til tå med et overlegent blik, som om hun vurderede en modstander, hun var sikker på at vinde over. Freja standsede foran dem. Hendes stemme var skræmmende rolig. Jeg kom tidligt hjem i dag. Jeg havde ikke regnet med, at overraskelsen ville være større, end jeg havde planlagt. Og det var i det øjeblik, det hele begyndte. Frejas ankomst fik hele paradepladsen til at fryse til is i adskillige sekunder. Nysgerrige, bekymrede, flove og endda medlidende blikke rettede sig alle mod hende. De havde vidst det længe, det med Mads og Camilla, men ingen havde autoritet til at blande sig. Soldater lever under streng disciplin, men når det kommer til hjertekvaler, er det svært at finde de rette ord. Alle forstod, at så længe de involverede parter ikke selv opdagede eller ønskede at håndtere situationen, kunne udenforstående kun se til. Mads sank en klump, da han så Freja nærme sig. Han havde regnet med, at hun først ville være tilbage om 2 dage, og hendes pludselige tilstedeværelse gjorde ham tydeligvis forvirret. Men i stedet for at gå hende i møde, blev han stående som forstenet, med knyttede næver og et blik, der flakkede hvileløst omkring. For Freja var det en gestus, som at få en kniv vredet rundt i såret. Hvornår kom du hjem? Spurgte Mads. Hans stemme var kvalt, som om nogen klemte om hans strube. Freja så ham direkte i øjnene. Hendes blik var roligt, men besad en usædvanlig kulde. Lige nu. Havde du ikke forventet det? Spørgsmålet var stillet stille og roligt, men det var nok til at lamme Mads fuldstændig. Han anede ikke, hvad han skulle svare. Camilla, der stod ved siden af, kneb øjnene sammen og tog et halvt skridt frem, som for at markere sin position. Hendes overdrevne selvsikkerhed fik selv de omkringstående til at føle en bølge af vrede på Frejas vegne. Det var Camilla, der brød tavsheden, med en attitude præget af ren udfordring. Freja, du kommer da noget uventet. Mads er faktisk travlt optaget med at vejlede mig i noget arbejde. Hvis du har noget, du vil sige, kan I så ikke tage det privat senere? En bølge af vantro latter var ved at bryde ud på pladsen over den uforskammede bemærkning. Mads sendte Camilla et vast blik, men det var for sent at stoppe hende. Freja så på hende, og et svagt smil viste sig i hendes mundvig, men det var ikke et smil af glæde. Det var udtrykket fra en person, der havde gennemskuet al den frækhed, der blev udvist, men som valgte at vente med at slå til. Freja forblev tavs et øjeblik og spurgte så Mads, I har møder om arbejde? Mads' stemme var knap en hvisken. Ja, en lille ting fra enheden. En ting fra enheden, gentog Freja, mens hendes skarpe blik gled fra ham til hende. Et møde midt på pladsen. Med kun én person. Mads var mundlam. Camilla bed sig i læben, men hendes blik var stadig trodsigt. Hun virkede overbevist om, at Freja ikke ville ture gøre hende noget. Midt på en kaserne, omgivet af folk, valgte Freja ikke at sige mere. Hun vendte sig mod den gruppe soldater, der stod tættest på, og nikkede respektfuldt, som etiketten foreskrev. De returnerede prompte hilsenen. Flere af dem bukkede endda dybere end normalt, og deres øjne afslørede en tydelig respekt. Måske fordi de vidste, at rygterne ikke var grundløse, og at Mads og hans kone stod over for en voldsom storm. Freja vendte sig tilbage mod Mads, hendes stemme var afmålt og kontrolleret. Jeg tager hjem nu. Kom, når du har tid. Hun vendte sig for at gå, men en isende stemme fra Camilla bag hende fik hende til at standse. Bare gå du. Jo længere du bliver stående her, desto mere patetisk ser du ud. En summen af chok løb gennem mængden. Flere var lige ved at råbe op. Ordene var så respektløse, så uforskammede og arrogante. En almindelig kvinde ville have svært ved at sluge dem, og slet ikke Freja, en professionel soldat, trænet i nærkamp, psykologisk krigsførelse og håndtering af ekstreme stresssituationer.
Freja blev stående, ryggen rang som en fanestang, uden at vende sig om med det samme. Netop den ro gjorde atmosfæren endnu mere skræmmende. De, der havde set Freja under øvelser, vidste, at når hun var stille på den måde, var det fordi, hun undertrykte noget langt dybere end vrede. Endelig vendte Freja sig om. Hendes skridt var langsomme og afmålte, men for hver skridt syntes selvsikkerheden i Camillas øjne at smuldre. Freja stoppede foran Camilla, kun få centimeter fra hende. Hvorfor tror du, jeg er patetisk? Spurgte Freja. Hendes stemme var dyb og blid som en aftenbrise, men den fik det til at løbe koldt ned ad ryggen på Camilla. Camilla skød hagen frem i et forsøg på at genvinde sin arrogante facade. Fordi du er den, der bliver forladt uden at vide det. Selv din egen mand gider ikke røre ved dig længere. Hvem på denne kaserne vil ikke det? Flere i mængden rystede stille på hovedet. Nogle vendte sig bort, ude af stand til at se Mads' ansigt, der var blevet blegt som et lig. Han stod midt imellem dem og ville gribe ind, men vidste ikke hvordan. Freja viste ingen tegn på vrede. Hun så blot roligt på Camilla, så roligt, at det var skræmmende. Så du siger, at alle ved det? Spurgte Freja. Camilla svarede selvsikkert, ja, du er bare den sidste, der har fundet ud af det. Freja svarede ikke igen, men holdt sit blik fast på Camilla længe nok til at få hende til at miste fatningen. Så vendte hun sig mod Mads. Så spørger jeg dig, sagde Freja langsomt. Er alt, hvad hun siger, sandt? Mads åbnede munden, men der kom ingen lyd ud. Freja, det er ikke, som du tror. Ikke som jeg tror, gentog Freja. Hvordan er det så? Hvor længe har du tid? Jeg vil høre det fra din egen mund. Mads knyttede næverne, hans øjne undveg hendes. Det var et svar, der var tydeligere end nogen tilståelse. Freja følte det, som om hun lige havde trådt over et stort, åbent sår i sit hjerte, men hendes ansigt forblev udtryksløst. Hun sagde blot, jeg forstår. Hun var ved at vende sig for at gå, men Camillas stemme lød igen, denne gang fyldt med triumf. Du er godt nok langsom til at forstå. Først nu. Før hun nåede at afslutte sætningen, stivnede Camilla. Hendes øjne blev store, for hun så, at Freja havde vendt sig om og så direkte på hende med et blik, som enhver, der har været på en kampplads, ville genkende. Blikket fra en person, der har besluttet at afslutte alt med handling, uden at lade sig styre af følelser. Freja gik tættere på Camilla, kun en halv armslængde fra hende. Du vil have, at jeg skal huske dine ord, ikke sandt? Spurgte Freja. Camilla smilede overlænt. Ja. Freja nikkede let. Godt, det skal jeg nok. Men det, der for alvor fik hårene til at rejse sig på alle, var den næste sætning. Og jeg håber, du er modig nok til at tage ansvaret for det, der kommer til at ske nu. Camillas øjne flakkede et kort øjeblik. Mads tog også et skridt frem, som om han fornemmede, at noget var helt galt. Men det hele var kun lige begyndt. Atmosfæren på kasernens paradeplads blev så tung og anspændt, at man kunne skære i den med en kniv. Umiddelbart efter Frejas iskolde bemærkning trak de omkringstående sig instinktivt et par skridt tilbage. De ønskede ikke at blande sig, men de ville heller ikke gå glip af noget. Alle vidste, at det ville være et mirakel, hvis ikke situationen eskalerede voldsomt nu. Samtidig forstod de, at Freja ikke var typen, der mistede besindelsen. Hun var ikke den slags kvinde, der ville kaste sig ud i et blindt og jaloux raseri. Hun var trænet til at kontrollere sig selv under de mest ekstreme forhold. Netop derfor var hendes overvældende ro i dette øjeblik mere skræmmende end noget skrig eller råb. Mads sank en klump spyt og tog et halvt skridt frem. Han rakte en hånd ud for at røre ved Frejas arm, men trak den hurtigt tilbage, som om han havde brændt sig. Han vidste ikke, hvor han skulle begynde. I det seneste år havde han skubbet sig selv ud mod afgrunden, men han havde aldrig forestillet sig scenariet, hvor Freja ville dukke op i det mest skamfulde øjeblik, mens Camilla stod lige ved hans side, og hans underordnede så på dem begge med en blanding af medlidenhed og foragtelig. Freja observerede stille Mads' reaktion. Hun huskede engang hans ømme blik. De første dage, de var forelskede. De aftener, hvor Mads ventede på hende efter en lang øvelse med en vandflaske i hånden og et blidt smil. De havde støttet hinanden gennem nattevagter, missioner og sygdomsperioder.
Hun havde troet, at Mads var hendes anker, at han forstod hende bedre end nogen anden. Men i dag stod den mand foran hende med et undvigende blik som en tyv, der var blevet taget på fersk gerning. Camilla var anderledes. Hun så på Freja med et provokerende blik, som om hun ville bevise over for hele pladsen, at hun var vinderen. I Camillas hoved var der sandsynligvis kun én tanke. Nu skulle hun Freja forstå, hvem Mads i virkeligheden havde valgt. Camilla tog endnu et skridt frem, hendes stemme skinger, men fuld af selvtilfredshed. Freja, du lyder godt nok dramatisk, men du overdriver altså. Man kan ikke tvinge følelser. Ikke sandt, Mads? Mads svarede ikke, men hans ansigt kunne ikke skjule hans forlegenhed. I Camillas øjne var denne forlegenhed imidlertid et tegn på en mand, der var bange for sin ekskone, hvilket blot gjorde hende endnu mere selvsikker. Freja mønstrede Camilla fra top til tå. I hendes mørke øjne glimtede en isende skarphed, der fik Camilla til at fare en smule sammen, men hun genvandt hurtigt sin trodsige attitude. Freja talte langsomt, jeg overdriver ikke. Jeg lytter bare til historien fra jer begge for at vurdere, hvor meget respekt der er tilbage i dette ægteskab. Det rolige ord var som en kniv, der skar sig ind i Mads' strube. Han bøjede hovedet, og hans hænder knyttede sig til næver. Mads forstod ikke, hvorfor han på få minutter følte sig som et barn, der var blevet grebet i at gøre noget forkert. Før havde han altid bildt sig selv ind, at det, han gjorde, kun var en midlertidig affære, som ikke påvirkede nogen. Men Frejas tilstedeværelse afslørede alt i sin nøgne sandhed. Camilla lå hånligt. Spørger du om respekt? Kan du ikke se det tydeligt? Hvis han stadig anså dig for at være sin kone, tror du så, han ville stå ved siden af mig på denne måde? Lad være med at bilde dig selv noget indisk. De omkringstående rynkede på næsen. Nogle af de kvindelige soldater tog hånden for munden i chok over Camillas uforskammethed. Alle vidste, at Camilla var snu, men ingen havde troet, at hun ville turde sige sådanne ting foran Freja, en soldat, der havde vundet priser i taktiske konkurrencer, kendt for sin disciplin og skarphed. Freja reagerede stadig ikke voldsomt. Hun tog endnu et skridt tættere på Camilla. Afstanden mellem dem var nu mindre end en halv meter. Frejas blik var skarpt som et tyndt knivsblad, der skar gennem luften. Du er meget selvsikker, sagde Freja, let som en brise. Så selvsikker, at du tror, du har ret til at fornærme mig. Camilla krydsede armene og skød hagen frem. Jeg siger bare sandheden. Og sandheden er ikke en fornærmelse. Freja hældede hovedet på skrå, hendes øjne forlod ikke Camillas ansigt. Sandheden? Tror du, at folk her tror på dig? Camilla kiggede sig omkring og så, at flere bøjede hovedet for at undgå hendes blik. De var ikke på hendes side, men Camilla fejlfortolkede deres udtryk som frygt for Freja. Hendes stemme blev endnu højere. Tror du, alle respekterer dig, bare fordi du engang var i specialstyrkerne? Dette er en kaserne, ikke en slagmark. Lad være med at true mig med det der blik. Freja svarede ikke. Hun sukkede blot let og vendte sig for at gå, som om hun ville afslutte den meningsløse samtale. Netop denne ro fik Camilla til at føle sig som taberen i ordduellen, og det kunne hun ikke udstå. Camilla tog et skridt frem og råbte, stop. Råbet lød som lyden af metal mod metal i den stille luft. Hele enheden for sammen. Freja standsede, men vendte sig ikke om. Camilla fortsatte med at råbe, hendes stemme var næsten hysterisk. Hvem tror du er, at du tør ignorere mig? Du er intet for Mads længere. Mads greb chokeret fat i Camillas arm. Lad nu være, Camilla. Men Camilla rev sin arm fri og skreg, hold mund. Og i det kaotiske øjeblik kastede Camilla sig pludselig frem og svingede armen med fuld kraft. Et skarpt klask rungede over kasernens paradeplads og fik alle til at stivne. Camillas hånd havde ramt Freja lige i ansigtet. Frejas hoved hældede en smule til siden fra kraften i slaget, men hun vaklede ikke, faldt ikke. Hun stod helt stille, skuldrene ranke, blikket koldt som is, som om slaget blot var et vindpust. Hele kasernen holdt vejret. Mads blev bleg og stammede, Camilla. Hvad? Hvad laver du? Men Camilla havde allerede stillet sig foran Freja, ansigtet forvredet af raseri og arrogance. Forstår du det nu?
sagde Camilla gennem sammenbidte tænder. Du er ingenting længere. Ingen tør røre mig, og ingen er på din side. Ordene var knap sagt, før en stemme fra mængden udbrød, nu er du færdig, Camilla. Ingen turde gribe ind, ingen turde blande sig. Men alle tænkte det samme. Camilla havde lige overskredet den sidste grænse, en grænse, som selv Mads ikke turde røre ved. Freja, efter et par sekunders stilhed, vendte ansigtet tilbage og så på Camilla. Det blik fik Camilla til at tage et halvt skridt tilbage. Hele hendes krop blev iskold, som om nogen havde grebet fat om hendes nakke. Freja talte, hendes stemme var lav, men rungede som lyden af sammenpresset metal. Godt. Nu forstår jeg. Det var alt, hun sagde, men alle følte, at en storm var ved at samle kræfter ved den yderste grænse. Og den storm ville, om præcis 2 minutter, rive alt med sig. I det øjeblik Freja vendte ansigtet tilbage efter Camillas lussing, føltes det, som om hele kasernens paradeplads blev opslugt af en tyk, tung atmosfære, så anspændt at den var ved at sprænges. Ingen sagde et ord. Men alle forstod, at Camilla havde rørt ved den farligste grænse. Problemet var ikke, at Freja var fra specialstyrkerne, men at Camilla havde krænket en soldats ære på selve kasernens grund, en handling, som ingen, ikke engang den øverstbefalende, kunne se let på. Freja løftede hånden og rørte let ved sin kind. Bevægelsen var meget langsom, meget let, men den fik Camilla til at skælve, som om nogen klemte om hendes hjerte. For Freja reagerede ikke med vrede, hun skreg ikke, slog ikke igen, lavede ingen larm. Netop denne tavshed og ro var det, der fik modparten til at føle sig på randen af sammenbrud. Camilla sank en klump spyt og forsøgte at løfte hagen for at bevare sin udfordrende facade. Hun ville bevise, at hun havde vundet, ville have Mads til at se den styrke, hun troede var tiltrækkende. Men Mads var i dette øjeblik helt stivnet, hans ansigt var blevet gråt. Han havde aldrig forestillet sig, at Camilla ville miste kontrollen i en sådan grad, at hun ville slå Freja foran så mange mennesker. Han ville styrte hen og undskylde, gøre noget for at redde situationen, men hans fødder føltes som naglet til jorden. Han turde ikke nærme sig. Han var bange for Frejas blik, men mere end noget andet, var han bange for hendes tavshed. Freja trak vejret dybt, rankede ryggen og så direkte på Camilla. Du slog mig lige, sagde Freja, stemmen hverken høj eller lav, men hvert ord borede sig ind i luften. Camilla lå hånligt, men hendes øjne afslørede tydelig usikkerhed. Ja, det gjorde jeg. Du fortjente det. Du burde kende din plads. Freja svarede ikke, men nikkede blot ganske let. Og netop det nik var signalet, der fik de omkringstående til at gyse. En delingsfører, der stod et par meter væk, mumlede for sig selv, nu er det slut. Om 2 minutter er hendes liv forbi. Freja tog et skridt tættere på Camilla, hver skridt langsomt, men fyldt med autoritet. Camilla tog instinktivt et halvt skridt tilbage, men forsøgte så at stå fast for at vise, at hun ikke var bange. Hun sagde højt i et forsøg på at klynge sig til den sidste rest af arrogance. Hvad vil du gøre? Dette er en kaserne, ikke et sted, hvor du kan gøre, hvad du vil. Tro ikke, at alle er bange for dig, bare fordi du har været i specialstyrkerne. Freja så direkte ind i Camillas øjne. Jeg har ikke brug for, at nogen er bange for mig. Jeg har bare brug for, at du tager ansvar for dine handlinger. Pludselig tog Freja endnu et skridt frem og stod så tæt på Camilla, at hun faldt sammen. Freja greb fat om Camillas højre håndled, det håndled, hun lige havde brugt til at slå med. Bevægelsen var hurtig, præcis og effektiv. Camilla nåede ikke at reagere. Freja klemte let, men nok til at Camilla skreg af smerte. Au! Hvad laver du? Slip mig! Freja slap ikke. Hun vred Camillas håndled om bag ryggen i et perfekt udført låsegreb. Camilla skreg, men skriget blev øjeblikkeligt kvalt af smerte. Alle så på med store øjne. Ingen greb ind, ingen turde nærme sig, for det var tydeligt, at Freja ikke var ude på at skade hende alvorligt. Hun var blot i færd med at pacificere en person, der var gået for vidt. Camilla kæmpede imod, men det var forgæves. Freja hviskede tæt ved hendes ører, så kun de to kunne høre det, men hendes stemme var så kold, at de omkringstående følte, de kunne høre hvert ord. Dette er første og sidste gang, du rører mig med vold. Camilla bed tænderne sammen og forsøgte at gøre modstand.
Slip mig, ja. Freja gav ikke Camilla mulighed for at afslutte sætningen. Hun pressede en finger let, hvilket fik Camilla til at falde i knæ af smerte. Mads ville i panik løbe hen til dem, men en kollega ved siden af greb hans arm og rystede på hovedet. Lad være. Freja giver hende bare en advarsel. Hun gør ikke noget overilet. Men Mads var ikke tryg. Han gik tættere på og rakte hånden frem. Freja, tag det roligt. Hvad laver du? Freja løftede hovedet og så på Mads. Et enkelt blik, der fik hele Mads' krop til at stivne. Blikket var ikke længere vredt, ikke længere såret, men fyldt med en skuffelse så dyb, at den drænede alt andet. Et blik fra en person, der havde indset, at det, hun havde beskyttet i så mange år, ikke længere havde nogen værdi. Freja sagde tydeligt, hvert ord som et søm, der blev slået ned i jorden, du har ingen ret til at bede mig om at være rolig. Mads var lamslået, ude af stand til at svare, ude af stand til at tage et skridt mere. Freja slap Camillas håndled. Hun faldt til jorden og holdt sig til det smertende håndled. Men før hun nåede at trække vejret, rejste Freja sig op og så ned på hende. Du slog mig foran hele kasernen, sagde Freja. Så jeg vil give dig præcis det samme tilbage. Camilla stirrede med opspærrede øjne, overbevist om at Freja ville slå hende. Hun skreg, du våger ikke. Jeg anmelder dig, ja. Før hun var færdig, løftede Freja hånden. En lussing landede. Ikke voldsomt hård, men bestemt og præcis. Lyden rungede klart som metal mod metal. Camilla faldt til siden og holdt sig for ansigtet. Freja sagde, det var for den lussing, du gav mig. Hele kasernen var fuldstændig stille. Ingen turde trække vejret højlydt. Freja fortsatte, hendes stemme alvorlig, men ikke hævet. Jeg har lige reageret i overensstemmelse med militære regler. Nødværge, der ikke overskrider grænsen. Hvis du vil anmelde mig, er jeg klar. Camilla skælvede og kunne ikke få et ord frem. Men Freja var ikke færdig. Hun gik hen foran Mads. Han rettede sig instinktivt op, men turde ikke se hende i øjnene. Freja sagde, hendes stemme lav, men hvert ord skarp som en kniv, og hvad angår dig? Jeg har tålt nok. Mads stammede. Freja? Jeg tog fejl. Freja afbrød ham. Ti stille. En tung stilhed lagde sig over pladsen. Så sagde Freja en sætning, der fik alle til at gyse. Du lod en anden kvinde slå din kone midt på kasernen. Det er noget, ingen mand, der stadig har ret til at kalde sig ægtemand, ville gøre. Mads blev bleg som et spøgelse. Freja så ham dybt i øjnene, som om hun klippede den sidste tråd mellem dem over. Vi er færdige. Her og nu. Mads åbnede munden, men der kom ingen lyd ud. Camilla sad på jorden, blottet for blod i ansigtet. Freja vendte ryggen til og gik væk fra pladsen. Ingen turde stoppe hende, ingen turde sige noget. Kun lyden af Frejas støvler ekkoede regelmæssigt mod asfalten, hver skridt beslutsomt. De 2 minutter var gået. Præcis 2 minutter. Nok til at knuse alt, hvad Mads og Camilla troede, de havde i deres hulehånd. De stod begge ubevægelige, og alle forstod, at den virkelige storm kun lige var begyndt. Efter at Freja havde forladt paradepladsen, forblev luften frossen, som om nogen havde standset tiden. Soldaterne, der stod spredt rundt omkring, stirrede blot efter Frejas ranke ryg. Ingen sagde noget, men indeni delte de alle den samme fornemmelse. De havde netop været vidne til en orkan, der var blevet tæmmet og kontrolleret på 2 præcise og iskolde minutter. Mads stod som forstenet, mens Camilla sad på jorden med rystende hænder og tårer strømmende ned ad kinderne. Hun forsøgte at skrige for at redde den sidste rest af sin værdighed, men ingen bekymrede sig længere om hende. En kaptajn trådte frem, så på Mads og derefter på Camilla. Hans stemme var dyb og alvorlig. Du er ikke soldat. Du har lige slået en person på militært område. Er du klar over, hvad du har gjort? Camilla var mundlam. Hun havde aldrig forestillet sig, at en enkelt lussing kunne bringe hende i så alvorlige problemer. Hun havde naivt troet, at eftersom Mads havde forladt Freja for hendes skyld, havde hun en form for retorisk
Hun troede, hun var den overlegne. Men den kolde, stålsatte mine hos officeren knuste alle hendes naive illusioner. Camilla gispede efter vejret. Jeg var bare vred. Kaptajnen var utålmodig. Vrede er ingen undskyldning. Dette er en militær enhed, ikke dit hjem. Du har forstyrret den interne orden og angrebet en soldat. Begge dele er lovovertrædelser. Camilla stammede. Jeg vidste det ikke, det var ikke med vilje. Vi opretter en rapport, sagde kaptajnen kortfattet og gav ikke Camilla flere chancer for at forklare sig. Først da Mads hørte disse ord, vågnede han op og sagde i panik, kaptajn, venligst. Lad være med at gøre det svært for Camilla. Det var bare en misforståelse. Kaptajnen så på Mads med et blik fuld af skuffelse. Mads, din kone blev lige slået af en anden kvinde foran dig. Er du klar over, at du lige har vandret din egen status som soldat? Har du mere at sige? Mads blev tavs, og en kold sved piblede frem på hans pande. I alle sine år i forsvaret havde han aldrig følt sig så presset op i et hjørne. Han var blevet vant til Frejas tålmodighed, vant til at hun altid var der, altid tavs, altid eftergivende. Han havde glemt, hvem hun var i Abel. Han havde glemt, at hun var en tidligere specialsoldat, enhedens stolthed. Og vigtigst af alt havde han glemt, at Freja aldrig havde været svag. Hele enheden fulgte tavst med, mens Mads bøjede hovedet i forlegenhed og frygt. Et billede, der stod i skærende kontrast til den arrogante attitude, han havde udvist de seneste måneder, siden han var faldet for Camilla. Freja gik direkte ind på vagthavendes kontor, rakte sit militærid til den vagthavende befalingsmand. Hendes ansigt var roligt, stemmen jævn, uden rysten eller følelsesmæssig udsving. Jeg ønsker at indgive en rapport om en hændelse, der netop har fundet sted. Den vagthavende så på Frejas ansigt, der var rødt efter slaget, og stillede ingen yderligere spørgsmål. Han nikkede blot højtideligt. Vær så venlig at komme med ind i mødelokalet. Freja satte sig ved bordet, ryggen rank, hænderne foldet foran sig. Hendes ro lagde et pres på alle i rummet. En anden kaptajn åbnede en notesbog og sagde alvorligt, menig Freja, vi har brug for en detaljeret forklaring på, hvad der lige er sket. Freja fortalte hele hændelsesforløbet. Hver detalje var klar, præcis, uden overdrivelser eller personlige følelser. Hver sætning, hun udtalte, var selvsikker og sammenhængende. Da Freja nåede til det punkt, hvor Mads stod passivt og så på, mens Camilla slog hende, kommenterede ingen, men alle følte en bølge af indignation. Da rapporten var færdig, lagde kaptajnen pinden fra sig og sagde, ønsker du, at enheden håndterer dette i henhold til reglerne, eller vil du forsøge at løse det internt først? Freja så ham direkte i øjnene. Uden tøven. Jeg ønsker, at det håndteres i henhold til reglerne. Ingen særbehandling, ingen mildhed. Den sætning var startskud til en sandstorm. Kaptajnen nikkede. Vi vil efterkomme dit ønske. Freja rejste sig, hilste og forlod mødelokalet. Men hun tog ikke hjem. Hun gik direkte til kasernens gæstebolig, hvor hun havde anmodet om at kunne overnatte for at samle sine personlige ejendele. Hun havde truffet sin beslutning i det sekund, Camillas hånd ramte hendes kind. Dette ægteskab var dødt. Mads løb panisk rundt på hele kasernen for at finde Freja, som en mand, der havde mistet forstanden. Camilla fulgte efter ham, hendes ansigt hævet og tårerved, mens hun klyngede sig til hans arm. Mads, forlad mig ikke. Jeg har ondt, jeg er bange for, at hun vil hævne sig. Mads følte, at han ikke kunne få luft. Han havde aldrig set Camilla græde så meget. Men mærkeligt nok rørte ingen af hendes tårer ham i dette øjeblik. Han følte kun tomhed og frygt. Ikke frygt for, at Freja ville hævne sig med vold, men frygt for, at Freja ville forlade ham uden at se sig tilbage. Frygt for at miste den eneste kvinde i verden, der oprigtigt elskede ham. Frygt for at miste den kvinde, der engang havde risikeret sit liv for at redde ham under en farlig øvelse. Men alt var for sent. Mads fandt vej til vagthavendes kontor, hvor en sergeant kom hen med en rapport. Mads, her er rapporten om Camillas overfald på menig Freja på kasernens område. Ledelsen kræver din underskrift som vidne. Mads, hovedsnoret.
Med rystende hænder tog han imod papirerne. Så snart han åbnede første side, så han ordene overtrædelse af militær disciplin og soldaterære. I det øjeblik skreg Camilla, du må ikke skrive under. Mads, hvis du skriver under, er jeg færdig. Jeg bliver straffet. Jeg slog hende kun én gang. Kaptajnen, der stod ved siden af, sagde med kold stemme, hvem du slog, er klart. Det er forkert overalt, men her er det mange gange værre. Masser på de to og derefter på Frejas underskrift nederst på rapporten. Den velkendte underskrift, fra den hånd han havde holdt i 7 år. Pludselig brød han ud i gråd. For første gang i sin militære karriere græd han foran sine kolleger. Han forstod, at Freja fuldstændig havde givet slip, og han forstod, at hvis han skrev under på denne rapport, ville han indrømme, at hans kone var blevet slået af en anden kvinde foran ham, uden at han havde gjort noget for at beskytte hende. Den skam ville følge ham resten af livet. Men hvis han ikke skrev under, ville han gå imod reglerne, imod sandheden og gøre alting værre. Til sidst satte Mads rystende pennen til papiret. Han skrev under. Camilla skreg næsten. Mads, hvordan kunne du? Mads sank sammen på knæ, tog sig til hovedet med begge hænder. Han begyndte at indse det, han i de seneste måneder havde forsøgt at ignorere. Han havde forrådt en kvinde, der ikke fortjente at blive forrådt, og nu var prisen kun lige begyndt at vise sig. Mens Mads og Camilla var opslugt af kaos, sad Freja alene på sit værelse, åbnede sin telefon og fandt roligt nummeret på en bestemt person. Advokat Sørensen, som havde hjulpet hende i flere sager om juridisk bistand til soldater. Freja ringede op. Advokatens stemme lød rolig og afdæmpet. Hej, Freja. Længe siden. Hvad kan jeg hjælpe med? Freja gik lige til sagen, uden omsvøb. Sørensen, jeg vil forberede skilsmissepapirer og har brug for at sikre mine rettigheder fuldt ud. Der var et par sekunder stilhed i den anden ende. Så sagde Sørensen en sætning, der gjorde kulden i Frejas øjne endnu mere udtalt. Vil du have det gjort stille og roligt, eller vil du have det gjort grundigt? Freja svarede med en følelsesløs stemme. Grundigt. Udenfor fik vinden ruderne til at ryste lidt. Men det, der i virkeligheden rystede, var livet for de to mennesker, der havde presset Freja til det yderste. Og Freja havde ikke længere til hensigt at tilgive. Den aften sænkede en usædvanlig tung og trykkende stilhed sig over kasernen. Alle vidste, at den skamfulde episode mellem Mads, Camilla og Freja var blevet officielt registreret. At en civil person havde slået en soldat i ansigtet på kasernens grund var ikke en bagatel. Det var ikke kun en civil lovovertrædelse, men påvirkede også direkte forsvarets ære og disciplin. Og det mest skræmmende var, at Freja ikke havde indgivet rapporten for syns skyld. Hun havde fulgt proceduren til punkt og prikke, fuldstændigt og beslutsomt. Det betød, at sagen ville blive ført til ende. I sin midlertidige bolig sad Freja på kanten af den pænt rette seng. Det gullige lys faldt på hendes ansigt, som nu var helt roligt. Hun åbnede sin bærbare computer og indsatte et USB-stik med de dokumenter, hun havde forberedt gennem de seneste måneder. Hver fil, hver bevis, hver note om det utilladelige forhold mellem Mads og Camilla var blevet gemt. Hun var ikke typen, der gravede i andre sager, men hun var en soldat med baggrund i specialoperationer. Så snart hun opdagede tegn på uregelmæssigheder, registrerede hun dem. Da hun bemærkede Mads' forandring, skabte hun ingen scener. Hun observerede blot i stilhed, omhyggeligt og præcist, som under en rekognosceringsmission. Hun indsamlede ikke beviser for at konfrontere Mads, men for at beskytte sig selv. Og nu var tiden kommet, hvor disse data blev hendes våben. Freja sendte alle filerne til advokat Sørensen med en kort besked, se dette igennem. Jeg kommer og skriver under i morgen formiddag. I det øjeblik hun trykkede, send, mærkede hun en bølge af lettelse skylle gennem sig. 7 års kærlighed, ofre, 7 års tålmodighed og sårede følelser. Alt var nu reduceret til en tomhed og en urokkelig beslutsomhed. Ude på gangen lød der fodtrin. Freja vidste, hvem det var, uden at se. Mads stoppede foran døren. Han turde ikke banke på. Han stod der i næsten et minut, som om han forsøgte at samle mod til blot at sige en enkelt sætning. Til sidst kaldte han sagte,
Freja. Åbn døren. Jeg er nødt til at tale med dig. Der kom intet svar. Mads trak vejret dybt. Han bankede på døren. Freja, jeg beder dig. Bare 5 minutter. Stadig stilhed. Han bankede hårdere, stemmen skælvede. Freja, kan du høre mig? 2 sekunder gik. Så lød Frejas stemme, klar, men kold. Der er ikke mere at tale om mellem os. Det var som et stik direkte i hjertet på Mads. Han lænede panden mod døren, hans hænder rystede. Jeg tog fejl. Jeg tog fejl. Jeg fortryder det. Åbn døren, Freja. Jeg bønfalder dig. Freja åbnede stadig ikke. Hendes stemme var blid, men nådesløs. Hvad er du bange for, Mads? At miste mig, eller at andre finder ud af det? Du lod din elskerinde slå din kone midt på kasernen. Mads stivnede. Blodet steg ham til hovedet, som om det ville eksplodere. Han knyttede næverne så hårdt, at knorrene blev hvide, men han kunne ikke modsige hende, for det var sandheden. Freja. Det var ikke meningen, det skulle ske. Men det skete, afbrød Freja. Og du så på. Døren forblev lukket. Mads kradsede på væggen, stemmen kvalt. Jeg tog fejl. Hvad skal jeg gøre for, at du tilgiver mig? Ingenting, svarede Freja prompte. Forsøg ikke at forhandle. Jeg kommer ikke tilbage. Aldrig. Mads' hånd faldt slapt ned langs siden. Han indså ikke, at fra det øjeblik han valgte Camilla, havde han selv åbnet døren til at miste alt. Inde på værelset rejste Freja sig og begyndte at pakke sine uniformer, ejendele i en taske. I det øjeblik hun lagde sine rangeblemer på bordet, standsede hun et kort øjeblik. Ikke på grund af Mads, men for sin egen skyld. I 7 år havde hun levet for meget for ham. Hun havde ofret sin karriere i specialstyrkerne for at blive forflyttet til en enhed tættere på, så han ikke skulle føle sig overskygget af hendes styrke. Hun havde opgivet mange muligheder. Men nu havde hun kun et valg tilbage, at leve for sig selv. Hun lukkede tasken. Uden for døren stod Mads stadig, som en hjælpeløs og desorienteret mand. Samtidig lå Camilla på en seng i infirmeriet, hendes håndled var bandageret, og hendes ansigt var rødt og hævet. Hun græd og snottede og ringede uafbrudt til Mads, men han tog ikke telefonen. Frygt og bekymring drev hende til vanvid. For første gang i sit liv forstod Camilla tydeligt, at Freja ikke var den type kvinde, man nemt kunne kue. Hun havde troet, Freja var blid, tålmodig, at hun let kunne erstattes. Men det smertefulde låsegreb og den præcise lussing havde knust alle disse illusioner. Camilla hulkede i telefonen til sin mor. Mor, jeg er bange. Jeg er bange for, at hun anmelder mig. Jeg er bange for at blive straffet. Herregud, jeg slog hende jo kun 1 gang. På den anden side lød moderens hæse stemme, du er dum, så må du tage konsekvenserne. Hvem slår en mands kone på en militærkaserne? Tror du, det er et sted, du bare kan lave ballade? Hold nu mund, så jeg kan ringe til nogen og se, hvad jeg kan gøre. Men ingen kunne hjælpe Camilla, for dette var en militærsag, som ingen udefrakommende kunne blande sig i. Camilla brød sammen i fortvivlet gråd, uvidende om at smerten i dag kun var begyndelsen på en lang række af tragedier. Næste morgen blev der afholdt et internt møde. Mads stod foran mødebordet, bleg i ansigtet, hænderne knyttet så hårdt, at de rystede. Han følte sig presset op i et hjørne. Da han så Freja træde ind, stærk og rank, med et blik, der ikke engang strejfede ham, sang hans hjerte. Enhedens chef så på dem begge, åbnede rapporten. Gårsdagens hændelse er blevet registreret. Camilla, en civil person, har angrebet en soldat og forstyrret den interne orden. Menig Freja reagerede inden for rammerne af nødværv. Hele rummet var stille. Chefen så på Mads, hans stemme alvorlig. Og du, som hendes lovformelige ægtemand, undlod ikke kun at beskytte din kone, men tillod også en anden at skade enhedens og forsvarets ære. Hvordan forklarer du det? Mads bøjede hovedet, ud af stand til at sige noget. Kold sved løb ned af hans ryg.
Vrede og skuffede blikke rettede sig mod ham som skarpe knive. Chefen konkluderede: Vi vil indstille til en disciplinærstraf for alvorlig skade på soldater i matchet. Mads sank sammen i stolen, hans ansigt blottet for blod. Han forstod, at hvis han blev straffet, var hans karriere ødelagt. Freja så på scenen, men hendes ansigtsudtryk ændrede sig ikke. Hun ønskede ikke, at Mads skulle smides ud af forsvaret, men hun ønskede, at han forstod. At utroskab ikke kun ødelægger et ægteskab, det ødelægger ens eget liv. Efter mødet løb Mads efter Freja ude på gangen og greb desperat fat i hendes arm. Freja, forlad mig ikke. Lad os ikke blive skilt. Jeg beder dig, jeg tog fejl. Jeg fortryder det. Lad mig ikke miste alt på denne måde. Freja trak sin arm til sig med en bestemt bevægelse. Mads, du mister ikke alt på grund af mig. Du mister det på grund af din egen fejhed. Mads var tæt på at falde på knæ, grædende, uden den mindste rest af stolthed. Jeg elsker dig. Jeg blev bare forført af Camilla. Det var en fejltagelse. Vær sød ikke at forlade mig. Freja så på ham et langt øjeblik og sagde så med iskold stemme: En slags kærlighed har jeg ikke brug for. Den kan du give til en anden. Mads brød sammen i højlydt gråd, men Freja vendte sig om og gik uden at se sig tilbage. Om eftermiddagen sendte advokat Sørensen de færdige dokumenter til hende. De indeholdt 3 dele: en ensidig skilsmissebegæring med fuld dokumentation for utroskab, et forslag til bodeling med en fordeling, der var ufordelagtig for den skyldige participium, og en anmodning om at begrænse Mads' forældremyndighed på grund af voldelig adfærd og manglende ansvar. Detaljer ville blive tilføjet senere. Freja holdt dokumenterne i hånden, hendes blik var fast. Hun havde valgt den endegyldige vej. Fra dette øjeblik var alle veje tilbage lukket af hendes egen hånd. Og Mads, som engang troede, han kunne have begge kvinder, begyndte nu at mærke den fulde, brutale sandhed. Han var ved at miste Freja for evigt, og fremtiden var intet andet end et endeløst, mørkt tomrum. Den morgen var himlen usædvanligt klar. Det gyldne sollys faldt over den velordnede kaserne og fik alt til at virke mere fredfyldt. Men i Frejas hjerte var der ingen fred. Hun stod foran byretten med den mappe, advokat Sørensen havde forberedt, stemplet og klar. Det eneste, der manglede, var hendes underskrift. Advokat Sørensen så på Freja med en blanding af sympati og respekt. Han havde været vidne til mange tårevede skilsmisser, mange svage og bange kvinder, men Freja var anderledes. Hun rystede ikke, græd ikke, bønfaldt ikke. Hun var kommet her, som om hun skulle udføre en mission, der krævede præcision, kølighed og beslutsomhed. Er du helt sikker? Spurgte Sørensen en sidste gang. Freja nikkede. Hvis jeg tøver nu, vil han tro, at jeg stadig er sårbar, og Camilla vil tro, at hun har vundet. Sørensen smilede let, fuld af respekt. Du er meget stærkere, end de tror. Freja skrev under. Et enkelt pennestrøg, der afsluttede 7 års ægteskab og indledte en lang periode, hvor Mads, som engang troede, han sad med magten, skulle betale prisen, bid for bid. Da Freja rejste sig for at forlade retsbygningen, så hun sig ikke tilbage. Hun følte en klar fornemmelse: deres fælles hjem var ikke længere et hjem. Mads var ikke længere hendes mand. Og smerten fra i går var blevet låst inde som en gammel dør, hun aldrig mere ville åbne. På kasernen var Mads som en mand, der havde mistet sin sjæl. Siden Freja forlod mødelokalet dagen før, havde han hverken spist eller drukket. Hans tanker kredsede kun om 2 ord: skilsmisse. Hans sind føltes som om det blev kvalt, og hvert åndedrag var smertefuldt. Han sad på den stenbænk bag øvelsesterrænet, hvor Freja plejede at sidde og vente på ham, når træningen var slut. Dengang var det nok at se hende stå i det fjerne med et lille smil, træt i stemmen, men fuld af kærlighed, for han følte, at hans liv var komplet. Nu var bænken tom. Han tog sin telefon og ringede til Freja for 30. gang siden i morges. Hver gang kun et enkelt ringesignal, før der var tavshed. Til sidst kom en enkelt besked tilbage: lad være med at ringe mere. Det føltes som om, nogen lige havde klippet den sidste tråd mellem dem. Han tog sig til hovedet, kvalt af sorg. Imens sad Camilla på infirmeriet, bleg i ansigtet, håret i uorden,
uden et spor af den selvsikre, arrogante attitude fra dagen før. Alt havde ændret sig hurtigere, end hun havde forestillet sig. Efter kun en lussing føltes det som om, hendes liv var styrtet i afgrunden. Hendes venner, de samme som havde opfordret hende til at tage, hvad hun kunne få, ringede nu kun for at stille et spørgsmål. Er du vanvittig? Hvorfor slår du en mands kone på en kaserne? Camilla hørte den sætning så mange gange, at hun blev panisk. Hver gang telefonen ringede, så hun sig havde ansigt og røde øjne i spejlet og indså, at hun ikke længere havde det sejrende udtryk fra før. Men det, der gjorde hende mest panisk, var, at Mads ikke svarede på hendes beskeder. Aftenen før havde han holdt om hende og lovet hende alt muligt, men i morges var han forsvundet. Ingen besked, intet opkald, ikke et eneste ord om, hvordan hun havde det. Camilla følte sig forladt midt i den krise, hun selv havde skabt. Jo mere hun tænkte over det, desto vredere blev hun. Hun sagde til sig selv, Mads kommer tilbage. Han elsker mig. Han er bare bange for Freja. Men er altid bange for stærke koner. Men inderst inde vidste hun, at Mads ikke længere så på hende med de samme øjne. Og det fik Camilla til at blive bange. Bange for at miste Mads, bange for at miste alt. Om eftermiddagen blev der afholdt endnu et møde. Denne gang kun med Mads og ledelsen. Freja var der ikke, men hendes tilstedeværelse hang stadig tungt i luften. Chefen så på papirerne og spurgte, Mads, i går aftes modtog vi en anmodning om længerevarende orlov fra Mini Freja. Mads løftede hovedet, hans hjerte hamrede i brystet. Han vidste ikke, at Freja havde taget orlov. Han vidste intet om hende længere. Hvor er hun henne? Spurgte Mads, hans stemme så skælvende, at den næsten knækkede. Hjemme hos sin mor, svarede chefen. Mads sank sammen. Freja var væk. Hun havde ikke taget noget af hans med, ikke efterladt et eneste ord, ikke givet ham en chance for at gøre det godt igen, ikke givet ham en chance for at bede om noget. Chefen fortsatte, vi har også modtaget en meddelelse fra retten. Hun har indgivet en ensidig skilsmissebegæring. Mads vaklede og var ved at falde. Han støttede sig til bordet for at holde sig oprejst. Chefen så på ham, hans stemme blev dybere. Mads, var det virkelig det værd at ødelægge dit liv på denne måde? Mini Freja er en dygtig soldat og en god kone. Alle i enheden ved det. Men du forlod hende for at løbe efter en kvinde, der slet ikke passer til dig, og som oven i købet skaber problemer på kasernen. Mads kunne ikke sige noget, hans strube føltes som om den var snøret sammen. Chefen bankede pennen mod bordet. Du må forberede dig på at modtage en disciplinær straf. Vi kan ikke dække over det her. Mads bøjede hovedet, alt blev sort. Han havde ikke kun mistet Freja, han havde også mistet sin karriere. Den pris var 100 gange mere smertefuld, end han havde forestillet sig. Sent på eftermiddagen tog Mads hen til Frejas mors hus, men hun åbnede ikke porten. Da hun hørte ham kalde på Freja, sagde hun kun en sætning inde fra huset. Pigen vil ikke se dig. Hun bad mig sige, at du skal lade hende være i fred. Mads stod foran porten, hans hænder knyttet om jernstængerne, øjnene røde. Han ville skrige, falde på knæ, bønfalde, men han havde ingen ret til det længere. Han stod der i næsten en time. Til sidst kom en motorcykel kørende. Freja sad bagpå med hjelm på. Vinden ruskede let i hendes hår. Da hun så Mads, blev hun ikke overrasket, ikke rystet. Hun steg blot roligt og gik direkte ind i huset. Mads løb hen til hende. Freja, jeg beder dig. Jeg vil falde på knæ for dig, hvis det er det, du vil. Lad os ikke blive skilt. Freja standsede og vendte sig om. Hendes blik var koldt som en vinternat, men hendes stemme var rolig, uden had, kun beslutsom. Mads, kærlighed kan ikke reddes med tårer. Mads brød sammen og græd som et barn. Men Freja gik forbi ham uden at stoppe. Om aftenen sad Freja i sin mors stue og så på skilsmissepapirerne, der var blevet underskrevet af retten. Hun lukkede øjnene og trak vejret dybt. Fra nu af ville alt blive lettere, men også mere barskt. Mads skulle se en fremtid i øjnene uden hende ved sin side. Camilla skulle se de juridiske konsekvenser af sine handlinger i øjnene.
og Freja skulle forberede sit næste træk. Et træk, der ville få de to forrædere til at betale prisen til det yderste. I mørket blev Frejas blik skarpt. Ingen vidste endnu, at det, der var sket i dag, kun var indledningen til en meget større storm. Den nat, efter den korte konfrontation foran hendes mors hus, sad Freja alene på sit gamle værelse. Det lille værelse, hvor hun var vokset op, engang fyldt med medaljer og diplomer fra hendes år i forsvaret, var nu mærkeligt stille. Vinden susede let udenfor, og duften af den tidlige sommersyld blandede sig med natteduen og gjorde luften endnu koldere. Freja så på sit spejlbillede. I spejlet så hun en kvinde, der havde gennemlevet den dybeste smerte, svig og ydmygelse, men hendes blik var mere beslutsomt og skarpt end nogensinde før. På bordet lå den stemplede sagsmappe fra retten. Ved siden af lå 3 andre dokumenter, som advokat Sørensen havde sendt. En rapport, der bekræftede hendes tidligere skader, resultaterne af den interne undersøgelse af Camillas forstyrrende adfærd og en kopi af indstillingen til Mads' disciplinærsag. Alt dette var ikke for at Freja kunne udøve blind hævn. Hun ønskede ikke at ødelægge nogens liv. Men hun ønskede, at hver person skulle konfrontere sandheden om deres egne handlinger. Retfærdigt, klart og uden undvigelser. Sørensen ringede tæt på midnat. Hans stemme var rolig og dyb. Freja, vi har indgivet anmeldelsen vedrørende Camillas overtrædelse. Tag dig nu en pause. I morgen bliver en lang dag. Jeg er klar, svarede Freja. Hendes hånd klemte let om en kuglepen. Hun var ikke længere den kvinde, der blev slået midt på en kaserneplads, forladt af sin mand og trampet på af en elskerinde. Nu var hun den, der styrede slagets gang. Imens, i et hjørne af kasernen, lå Mads vågen hele natten. Han gik frem og tilbage i sit lille kvarter, som en mand fanget i en usynlig boks. Hans hænder rystede let, ikke af kulde, men af frygt. Siden han havde hørt, at Freja havde indgivet skilsmissebegæring, føltes det, som om alt pressede ned på hans bryst. Vejrtrækningen var tung, hovedet snurrede. Gamle minder blandede sig i hans hukommelse. Dagene, hvor de trænede skydning sammen. Eftermiddagene, hvor Freja ventede på ham på stenbænken. Gange, hvor hun tvang ham til at spise, når han var for træt. Skænderierne, der endte med forsonende smil. Alt var forsvundet. Mads ville trække det hele tilbage, stykke for stykke, men jo mere han prøvede, desto mere smertede hans hjerte. Hans telefon løste op. En besked fra ledelsen, disciplinærmøde i morgen tidlig. Forbered en selvkritik. Mads faldt ned på sengen, hans øjne var tomme. Den karrierevej, han engang havde gået selvsikkert og med rank ryg, var nu blevet til en dyb afgrund. Han var selv den, der havde skubbet sig ud over kanten. Men det mest smertefulde var, at Freja ikke længere stod på den anden side for at trække ham op. I det øjeblik forstod han, en familie er ikke et sted for udfordringer, og foragtelig kærlighed er ikke noget, man kan beholde, når man vil, og ødelægge, når man vil. Hans fejl var mere end bare en fejl. Det var grusomhed, forræderi, en ubeskrivelig dumhed, der ikke kunne rettes op med en undskyldning. Og Camilla? Hun sad sammenkrøbet på infirmeriet som en fortabt sjæl. Få dage før havde Camilla været så selvsikker, at hun turde slå Freja midt på kasernen, turde udfordre en anden kvindes ære, turde stå foran en folkemængde for at få opmærksomhed. Men i dag var de blikke, der var rettet mod hende, fyldt med foragt, hån og endda medlidenhed. Nogle kolleger, der gik forbi infirmeriet, hviskede, hun er færdig. Det er en alvorlig sag. At turde røre ved menig Frejas kone? Hvilket mod? Disse ord stak som nåle i Camillas ører og fik hende til at skælve. Hver lyd bragte en ny bølge af frygt. Camilla huskede øjeblikket tidligere på dagen, hvor Mads havde undgået hendes blik. Hans kolde udtryk havde skræmt hende for alvor. Hun havde ringet til ham snesevis af gange, sendt beskeder på flere sider, men Mads svarede ikke. Ikke et eneste ord. Frygten for at blive forladt, udskammet og straffet ramte hende på en gang og fik hende til at føle sig kvalt. Camilla begyndte at græde. Små hult lød i det stille infirmeri. Hun vidste ikke, hvem hun skulle klynge sig til. Ingen var længere på hendes side. Alle de, der engang havde hæppet på hende,
var forsvundet hurtigere end vinden blæser asken væk. Camilla indså, at den eneste person, hun troede kunne redde hende, Mads, var så desperat, at han ikke engang kunne redde sig selv. Næste morgen trådte Freja ind på chefens kontor sammen med advokat Sørensen. Hun bar stadig sin pæne, velplejede uniform. Hver skridt var beslutsomt. Ingen sagde noget, men alle kiggede på hende med en blanding af beklagelse og respekt. Alle vidste, at når denne kvinde havde truffet en beslutning, kunne ingen ændre den. Camilla blev ført ind samtidig. Så snart hun så Freja, tog hun instinktivt et skridt tilbage. Frygten i hendes øjne var ikke længere had, men en anerkendelse af, at Freja stod på et højere niveau, ikke kun i ære, men også i sandhed. Mødet varede 2 timer. Freja fremlagde hele sagen klart, uden at tilføje eller udlade noget, uden at fornærme, uden at give overdreven skyld. Netop hendes ro gjorde det umuligt for Camilla og Mads at forsvare sig. Rapporten dokumenterede hver skade, hver vidneforklaring, hver kameraoptagelse, hver lægeerklæring, hvilket fik Camilla til at blive bleg. Mads bøjede hovedet dybt. Da han blev spurgt, om han ønskede at trække anmeldelsen mod Camilla eller indstillingen til disciplinærsag mod Mads tilbage, svarede Freja blot, jeg ønsker ikke at ødelægge nogens liv, men jeg vil ikke beskytte en person, der bevidst har såret mig. Den, der begår en fejl, må tage ansvaret. Ingen af de tilstedeværende chefer protesterede mod den udtalelse, for den var for korrekt, for retfærdig. Mads hørte ordene, og det føltes som om hans hjerte blev revet i stykker. Han indså, at Freja ikke hævnede sig på ham. Hun genoprettede blot den retfærdighed, han havde trampet på. Netop det gjorde så ondt, at han havde lyst til at falde sammen. Ved middagstid, da alle andre var gået, stod Mads stille og ventede på Freja under det gamle kirsebærtræ. Dette træ havde været vidne til de smukkeste øjeblikke i deres forhold. I dag stod det tavst som et sørgeligt vidne. Freja gik forbi. Mads forsøgte at sige noget. Freja, vær venlig. Jeg beder dig. Lad det ikke gå videre. Jeg tog fejl. Jeg har mistet dig, men jeg vil ikke også miste min karriere. Freja så på Mads i et par sekunder, uden had, uden bitterhed, kun med blikket fra en person, der havde set alt klart og ikke længere havde nogen illusioner. Mads, det er ikke mig, der får dig straffet. Det er dig selv. Jeg nægter bare at lyve for at dække over dig længere. Mads kunne ikke holde tårerne tilbage. De faldt lige foran hende. Han havde engang troet, han var den stærkeste, den dygtigste, men i dag stod han foran Freja som en hjælpeløs mand. Jeg undskylder. Undskylder så meget. Hvis du vil have mig til at falde på knæ her. Freja afbrød ham. Det er ikke nødvendigt. Jeg har ikke brug for, at du knæler. Jeg har bare brug for, at du forstår, at hvis du nogensinde havde værdsat mig, bare en lille smule, ville du ikke have ladet Camilla slå mig foran snesevis af mennesker. Mads stivnede. Den sætning var som en kniv, der borede sig direkte ind i hans svageste punkt. Jeg hævner mig ikke, fortsatte Freja, hendes stemme let, men skarp som stål. Jeg tager blot den retfærdighed tilbage, der tilhører mig. Resten må du selv håndtere. Da hun havde sagt det, vendte hun sig og gik. Hendes skridt var beslutsomme, uden tøven, uden at blive hængende, uden at se sig tilbage et eneste sekund. Mads stod og så hendes ryg forsvinder i det fjerne, og så sank han sammen. Hans hænder greb fat i jorden under ham. Hans skuldre rystede, ikke af frygt for straffen, men fordi han havde mistet den eneste kvinde, der nogensinde virkelig havde elsket ham. Samme aften blev Camilla indkaldt alene. Anklagerne for at skabe uro på militært område og for at krænke en andens personlige værdighed med alvorlige konsekvenser var alle tydeligt beskrevet. Camilla brød hulkende sammen i mødelokalet, da hun hørte afgørelsen, men ingen havde medlidenhed, ingen trådte frem for at støtte hende. Den eneste, hun havde håbet på, Mads, dukkede ikke engang op. Camilla sank sammen i stolen, hendes øjne fyldt med fortvivlelse. For første gang i sit liv forstod hun, hvad sand ensomhed variabel mørket faldt på over kasernen. Lyden af signalhornet, der markerede dagens afslutning, lød fjernt. Hele kasernen var fredfyldt. Kun 3 mennesker stod på 3 forskellige steder og gennemlevede 3 forskellige storme. Mads var opslugt af en kvælende anger,
Camilla var opslugt af en desperat frygt, og Freja gik roligt gennem det hele. Men hun forstod en ting, dette var kun første fase. Den virkelige storm var stadig forud. 3 dage efter disciplinærmødet indtrådte der en mærkelig stilhed på kasernen. Ingen talte længere om sagen mellem Freja, Mads og Camilla. Men alle forstod stiltiende, at alt blot befandt sig i stilheden før en voldsom storm. Selv ledelsen undgik at komme med forhastede udtalelser, fordi sagens behandling nu var på et mere alvorligt niveau end forventet. Det var ikke længere kun en intern affære, men havde tegn på at blive overført til både civilretlig og militærretlig behandling. Og den person, der styrede tempoet i det hele, var stadig Freja. Den morgen ankom Freja til kasernen i en pletfri uniform, håret sat pænt op, øjnene klare, men kolde som hos en person, der havde truffet en uigenkaldelig beslutning. Hun var ledsaget af advokat Sørensen og en officer fra Forsvarets auditørkorps. Ingen sagde noget, men alle vidste, at det hele snart ville nå sin afslutning. Mads så Freja fra øvelsespladsen, og hans hjerte sprang et slag over. Han rejste sig instinktivt, som trukket af en usynlig kraft. Han ville løbe hen til hende, bede om en sidste chance, men hans fødder følte som frosset fast, da han så, at auditøren gik ved siden af Freja. Hans hænder knyttede sig ubevidst. Han trak vejret hurtigt, sang en klump og forsøgte at bevare roen. Camilla stod i et fjernt hjørne, hendes håndled stadig let bandageret efter Frejas låsegreb, ansigtet kridhvidt. Hun følte, at hvert åndedrag bar lugten af fare. Hvor hoven hun havde været før, så underdanig var hun nu. Da Frejas blik strejfede hende, blev Camilla så bange, at hun måtte tage et skridt tilbage. Men Freja stoppede ikke. Hun gik direkte ind i mødelokalet. I mødelokalet var luften tyk som uden ilt. Mads sad til venstre, Camilla til højre. Chefen og auditøren sad overfor. Da Freja trådte ind, sagde ingen et ord. Chefen rejste sig. Men Freja, vær venlig at fremlægge en sidste gang. Freja nikkede let, uden at ryste, uden vrede, uden bitterhed, kun med klarhed. Hun åbnede mappen foran sig og rakte hver papir til auditøren og chefen. Hendes stemme var dyb og jævn. Her er den detaljerede rapport om hændelsen den dag, ledsaget af billeder fra kasernens overvågningskamera. Her er bekræftelsen af mine skader og den indledende undersøgelsesrapport om Camillas forstyrrende adfærd. Og her er de supplerende vidneudsagn. Camilla bøjede hovedet dybt og begyndte at skælve, da hun hørte sit navn. Freja fortsatte, hendes stemme så isende kold, at hele rummet kunne mærke det. Jeg har gentagne gange informeret overkonstabel Mads om, at han udviste upassende adfærd med en anden person. Jeg har også advaret Camilla om, at hun påvirkede mit privatliv. Men de fortsatte begge. Indtil Camilla offentligt slog mig foran hele enheden. Mads bøjede hovedet endnu dybere. Han ville sige noget, men hans strube var snøret sammen. Freja så ikke på ham, men fortsatte. Dette er ikke kun en krænkelse af min personlige ære. Det er en overtrædelse af militær disciplin og skader enhedens image. Auditøren nikkede. Chefen så på Mads. Har du noget at sige? Mads rejste sig og forsøgte at holde stemmen rolig, men hvert ord skælvede. Freja, giv mig en chance. Freja afbrød ham, uden at se på ham. Du og jeg har ikke længere noget med hinanden at gøre. Dagens sag handler om juridisk ansvar, ikke om følelser. Mads var lamslået. For første gang forstod han, at Freja virkelig ikke ville komme tilbage. Chefen vendte sig mod Camilla. Og du? Camilla stammede, tårerne faldt ned på bordet. Jeg undskylder. Jeg gjorde det kun, fordi jeg elsker Mads. Det var ikke med vilje. Freja så tavs på hende, en tavshed, der føltes kvælende. Så sagde Freja, kærlighed er ikke en undskyldning for at fornærme andre, og slet ikke en undskyldning for at bryde loven. Auditøren lukkede mappen. På baggrund af de fremlagte dokumenter vil vi oprette en sag og behandle hver enkelt person i henhold til gældende regler. Camilla brød sammen i gråd. Mads knyttede hånden om bordkanten, den rystede. Freja rejste sig, hilste på chefen og sagde en sætning,
der føltes som at lægge låget på fortidens kiste. Jeg har fuldført min del. Resten er op til loven. Hun vendte sig og gik ud af rummet. Hele solnedgangen syntes at følge hendes skridt. Da Freja var gået, satte Mads sig ned i stolen som en mand, der lige havde mistet sin sjæl. Hans tårer løb frit, uden at han længere skjulte dem, uden stolthed. Hans kolleger så på, men ingen bebrejdede ham. Chefen sukkede blot. Mads, jeg har advaret dig. Ingen kan udholde at se en god kone blive behandlet på den måde. Mads begravede ansigtet i hænderne. Har jeg en chance, chef? En chance, bare en lille en. Chefen rystede på hovedet. Over for enheden, måske. Men over for Freja har du mistet. Hvert ord faldt som en tung sten. Mads sad ubevægelig, hans hjerte smertede så meget, at det føltes som om nogen klemte om hver eneste blodåre. Før havde han troet, at fordi Freja var stærk, ville hun tilgive. Han havde troet, at bare han undskyldte, ville hun komme tilbage. Men sandheden var mere brutal. Frejas styrke var ikke for at holde på ham, men for at forlade ham uden at se sig tilbage. Mads faldt sammen over bordet. Han forstod, at i dag havde han ikke kun mistet Freja. Han havde mistet chancen for at være den mand, hun engang havde stolet på. Imens ventede Camilla på sin dom. Da auditøren læste afgørelsen om at behandle hendes sag i henhold til reglerne, vidste hun ikke, om hun ville blive tvunget til at forlade sin stilling eller ej, men uanset hvad forstod hun, at hendes ære var fuldstændig tabt. Hun så over på Mads, men Mads så ikke tilbage. En ny form for frygt skyllede ind over hende, og Camilla brød ud i gråd. Ikke af frygt for straffen, men af frygt for at miste Mads, for at blive forladt, for at blive set som en ødelægger. For første gang indså Camilla, at hun ikke var vinderen. Det havde hun aldrig været. Hun var blot den, der trængte sig ind i andres lykke og kun eksisterede, fordi Mads begik en fejl. Freja havde aldrig tabt. Hun forlod dem blot for at lade dem synke i det moræs, de selv havde skabt. Camilla begravede ansigtet i bordet og hulkede kaotisk. Mads, forlad mig ikke. Men Mads svarede ikke. Ikke fordi han elskede Freja mere end Camilla, men fordi han var udmattet, havde mistet alt og ikke længere havde energien til at klynge sig til nogen. Freja trådte ud på pladsen. Aftenvinden legede let med hendes hår. Hun så på øvelsesterrænet, hvor hun havde brugt sin ungdom på at træne, på stenbænken, hvor hun havde ventet på Mads, på porten, hvor hun engang havde lagt armen om hans skulder, levet og drømt om fremtiden. I dag var alt dette forbi. Ikke fordi hun var svag, ikke fordi hun var brudt sammen, men fordi hun valgte en bedre vej for sig selv. Advokat Sørensen gik ved siden af hende. Du gjorde det helt rigtige. Fra nu af må de leve med konsekvenserne af deres egne handlinger. Freja smilede let, et roligt, men stærkt smil. Jeg har ikke brug for, at de lider. Jeg har bare brug for, at de forstår. Sørensen nikkede. Og det vil de komme til. Både Mads og Camilla. Freja så mod horisonten, hvor solens gyldne lys farvede himlen rød. Hendes stemme var let som et vindpust. Det er tid til at afslutte det. Hun gik med rank ryg, stærk. Uden at se sig tilbage. De var bag hende, faldet sammen. Hun gik fremad. Rolig, fri, ikke længere bundet af nogen forræder. Aftenhimlen var ved at farve styrbrød, og sollyset faldt på kasernens paradeplads, som om det blev filtreret gen med tyndt lag røg, hvilket fik alt til at se både strålende og sløret ud. Freja trådte ud fra det interne mødelokale med rank holdning og et ansigt, der var forbløffende roligt. Officererne i enheden havde netop sendt hende afsted med anerkendende nik. Alle havde nu fuldt ud forstået situationen, forstået at Freja ikke kun var uskyldig, men også den, der havde bevaret sin værdighed midt i en brutal og ydmygende situation. Lyden af Frejas støvlehælde mod cementen ekkoede i en fast, bestemt rytme, som det stædige hjerteslag hos en person, der lige havde gennemlevet en storm uden at knække. Hun så et syn, der, hvis det havde været tidligere, måske ville have såret hende. Men nu følte hun kun en rolig tomhed. Mads og Camilla stod og ventede på hende foran døren, deres ansigter var fortvivlede og ynkelige. Camilla gemte sig tæt bag Mads' ryg, hendes øjne stadig røde af gråd,
mens Mads' ansigt var udhulet, hans tøj krøllet, som om han ikke havde sovet i flere dage. Da Freja kom til syne, tog Mads straks et hurtigt skridt mod hende, uden spor af den stolthed eller det temperament, han engang havde udvist, da han følte sig berettiget til at nedgøre sin kone. Han rakte hånden ud, som for at holde hende fast, men Freja stod blot stille, hendes blik tomt og følelsesløst rettet mod ham. Freja, jeg beder dig. Lad mig bare sige et par ord. Mads' stemme var hæs, hans øjne fyldt med en bøn, som Freja aldrig havde set hos ham i alle deres år sammen. Freja svarede ikke, men flyttede blot sit blik til Camilla, der skælvede bag ham. Hun kiggede ned i jorden, hendes hænder var flettet sammen, neglene pressede så hårdt ind i huden, at den blev hvid. Arrogancen fra dengang hun turde slå en overordnets kone midt på pladsen, var fuldstændig forsvundet. Da Freja forblev tavs for længe, blev Mads endnu mere panisk. Han faldt på knæ lige foran hende. Handlingen fik en gruppe soldater i nærheden til at vende sig bort i chok. De havde aldrig set Mads og den engang så imponerende og barske mand knæle foran en kvinde på den måde. Freja, jeg tog fejl. Det var mig, der var en idiot, blind. Jeg ødelagde alt selv. Forlad mig ikke. Jeg bønfalder dig. Aftenvinden susede let forbi og bar duften af den sene sol med sig ind i Frejas hår. Hun stod stadig rank. Hendes stemme var blid, men isnende skarp. Mads, rejs dig op. Det, du gør nu, har ingen betydning længere. Jeg gav dig chancer i årevis. Du forstod ikke at værdsætte dem. En undskyldning nu kan ikke hele et eneste sår. Mads brød hulkende sammen foran alle. Lyden af hans kvalte gråd var bitter for enhver, der var vidne til det. Men Freja følte intet mere. Det, der var dødt i hendes hjerte, kunne ikke genoplives. Camilla talte med skælvende stemme. Freja, jeg undskylder. Jeg tog fejl. Men vi gjorde det ikke med vilje. Freja så koldt og direkte ind i Camillas øjne. Du turde slå mig foran hele enheden. Du turde stå ved siden af min mand og sige de fornærmende ord. Det var ikke en fejl. Det var et valg. Og den, der træffer et valg, må bære konsekvenserne. Camilla brød sammen i højlydt gråd. Men Freja gik forbi uden at se sig tilbage. Hun gik hen til den store opslagstavle midt på paradepladsen. Alles øjne fulgte hvert af hendes skridt. Der tog hun de 2 billeder ned, som viste hende og Mads sammen, engang hængt op for at fejre enhedens hædersdag. Hver lille tegnestift sprang ud med en tør, knitrende lyd. Hun holdt de 2 billeder i hånden, vendte sig om og så på Mads, der stadig lå på knæ med røde, opspilede øjne. Mads, dette er det sidste, der binder os sammen. Fra i dag giver jeg det tilbage til dig. Freja lagde de 2 billeder i Mads' hænder og sagde tydeligt, hvert ord vejede, vi er officielt færdige. Mads skreg. Et skrig, der lød som om det blev revet ud af hans bryst. Han sang helt sammen og krammede de 2 billeder, som om han krammede asken af et andet liv. Camilla stod skrækslagen ved siden af, men Mads var ligeglad. Han så kun på Freja, hans øjne fyldt med uendelig fortvivlelse. Freja, jeg beder dig en sidste gang. Lad være med at gå. Lad os ikke blive skilt. Jeg vil ændre mig, jeg vil gøre alt. Forlad mig ikke. Men Freja smilede blot. Et trist, men meget stærkt smil. Mads, du mistede mig ikke i dag. Du mistede mig den dag, du lod en anden kvinde løfte hånden mod din kone. Hun sagde ikke mere. Så sig ikke tilbage. Tøvede ikke. Freja vendte ryggen til og gik. Hendes holdning var rank, hendes skridt tunge, men beslutsomme. Hver skridt var som at sætte det endelige punktum for et smertefuldt ægteskab. Bag hende lød Mads' hæse skrig, der kaldte hendes navn, men intet kunne holde hende tilbage. Soldaterne på pladsen så efter Freja og forstod, at de netop havde været vidne til en kvinde, der var gået gennem ruiner, men stadig havde bevaret en sjælden styrke. Da Freja trådte ud af kasernens port, lyste den røde sol i det fjerne op som en ny horisont. Hun vidste, at der ventede meget forud arbejde, ansvar, de muligheder, hun tidligere havde opgivet på grund af sit ægteskab.
Men nu var alt anderledes. Hun var ikke længere den kvinde, der blev slået midt på pladsen, ikke længere den tålmodige kone, ikke længere skyggen bag Mads' brutalitet. Hun var Freja. Kvinden, der turde rejse sig, turde bryde, turde gå videre. Og hun vidste, at i dag havde hun reddet sig selv. Bag hende stod Mads og Camilla tilbage med lange, opslidende år foran sig, hvor de skulle betale prisen for deres handlinger. Og Freja var endelig fri. Hun gik direkte mod frihedens lys, og efterlod det grusomme mørke, hun engang var blevet opslugt af. Fra i dag var et nyt kapitel i Frejas liv officielt begyndt. Kære lytter. Du har netop lyttet til den fulde, intense og nervepirrende historie om soldaterkonen, der ikke længere ville finde sig i noget. En rejse, hvor hver kapitel var et sorg, og hver højdepunkt var et modigt vendepunkt for kvinden ved navn Freja. Fra smerten ved at blive forrådt af sin mand og ydmyget af hans elskerinde midt på kasernen, til det øjeblik, hvor Freja rejste sig, vendte spillet på hovedet og tvang dem, der havde såret hende, til at bede om noget. Alt blev afsluttet med et beslutsomt og stærkt punktum. Denne historie er en påmindelse til os alle om, at ingen har ret til at trampe på en kvindes selvrespekt. Og når de vælger at rejse sig, er de stærkere end noget andet, du kan forestille dig. Tak, fordi du har lyttet med og fulgt denne fortælling. Hver gang du lytter, og hver gang du interagerer, giver det os motivationen til at fortsætte med at bringe jer flere gribende, dybe og følelsesladede historier i fremtiden. Hvis du nød denne serie, så glem ikke at følge kanalen, dele historien og efterlade din mening i kommentarerne nedenfor. Vi vender snart tilbage med nye historier, der er endnu mere dramatiske, fængslende og fyldt med den helt særlige, intime stemning, som kendetegner os. Tak, fordi du lyttede med. Vi høres ved i de næste fortællinger.